Den er så færdig, lækkert. Oh, action! God dag igen, og velkommen til Morgen på TV. Jeg er John Olsen, og nu får jeg lige lave en video med jer. Nu er jeg i gang. Men min aftensmad er færdig der, og jeg er sådan lidt træt. Jeg skal sådan lige omstille mig til, at vi går fra sommer til efterår nu. Men nu er min aftensmad færdig, og klokken er 8:30. Jeg skal lige rykke min... jeg sidder så Gex's livestream her. Jeg ved ikke, hvor jeg skal stille kameraet her. Man skal i hvert fald lige flytte det her. Cola lidt her. Jeg vil lige hente... jeg vil lige hente et glas mælk. Jeg ved ikke, hvor meget vi kan se. Jeg tror godt, vi kan se lidt. Jeg har ikke spist siden klokken 10 i dag. Hvem er dig? Jeg spiste kl. 16, men jeg stod så også derfra. Nu kan vi da i hvert fald se. Jeg har spist toast, that's it. Og så spiste jeg gulerødder. Men jeg sidder lige spiser, det bliver ikke så lang video der, så Gex's livestream, jeg sidder op så her. Så... Var der altid længe sådan en total battle? Men det er et dejligt afslappet spil. Og også en farming simulator. Ja, det er sådan noget, jeg går og tænker over nu. Hvordan jeg skal være som YouTuber, eller overhovedet, om jeg skal. Nu er jeg zoom på, ja, det er helt glemt. Det klager meget. Ja, det klager meget. Zoom er jeg lidt på, det er glemt. Men det er noget, sådan jeg tænker over nu, hvad jeg gør med min YouTube-kanal. Renegade, så burde den komme frem. Kommer du ikke ind og siger hej? Jo, FIFA-nørden, det gjorde jeg på et tidspunkt. Jo, det skal da ikke være for langt, den her video. Jeg vil lige spise, men jeg sidder og tænker på, hvad jeg skal gøre, hvis jeg bliver sådan rigtig kendt. Jeg er jo blevet kendt nu. Jeg har også haft to unge stået og råbt nede i min baggård i dag. Og spørgsmålet, hvad jeg har lyst til det, hvis det skulle ske hver eneste dag. Jeg bor som sagt til leje her, og jeg har også en nabo og alt muligt, så... Ja, det skulle bare være sådan en lille hyggevideo. Og jeg vil bare lige uploade den. Kom.